Tote. Hvor kæft er der rundt. Der er det kan jeg ikke med den. Jeg kan godt prøve. Okay, skal vi prøve? Ja. Det er en anden vej i hvert fald. Og du kan se, at vingerne bøjer. Godt, den går bare ud. Og det var altså betrygt, ja. Ja, men. Okay, vi prøver på ud. Ja. Lav det, som du ville have, jeg skulle gøre det. Ja, okay. Jeg kan lige høre, jeg også gør det. Jeg har aldrig prøvet det, før jeg gør det lavere. Ja, det kan den godt. Ja, men bare fart nok. Ja. Det var det, den kunne. Hvis du tager et andet jernrør og smider helt ned i halen, så skal den fandme nok komme rundt. Vi kan lave sådan en sliske ind i, hvor den kan slide frem tilbage. Ja, jernrør. Den kommer bare ud af halen, når han laver crankshaft. Ja. Man kan faktisk godt se det. Med angående lys på skærmen. Lige før den lyser der, det er i virkeligheden. Ja, det er det også. Åh, oh, ikke pis. Det ser bare lidt grov ud. Længere nede i højden. Jeg er lige gået lavt. Jeg har dyr på ørerne. Prøv lige at prække på mit øre, jeg venter på den. Ja, giv ham losing. Bare dyr på ørerne. Er de væk nu? Ja, det er det. Er der bare en lav have, jeg sådan der på hovedet? Rigtig lav, som i min lav. Sådan ned og snitte i marken lav? Ja. Ikke den her kornmark, sgu da. Hold kæft, det var jeg. Var du? Ja, han var. Jeg holdt den med, og jeg rullede over den mark, der var der ikke. Lige snart i 10 meter. Og jeg ved ikke det. Hva? Det er lige det kan. Ja. Den kan godt. Den skal bare flyve. Hårdt. Ja, den skal flyve hårdt. Kan du køre ned i det kystkorn, men lige sådan. Du er jo også ligeglad med en. Nej. Jeg hørte ikke, du ramte. Nej. Det er derfor, vi har det i marken, fordi jeg skal ikke. Ja, lige fordi. Så er vi i marken. Oh. Var det fint? Ja, det er fint. Det er en kæs. Ha' den af, vi tager en på. Du kan bare tage kredset sig af. Det er så roligt, så laver man så meget ud af marken. Nej. Det er ikke på den her. Altså det, jeg mangler mere træning, end det gør. Ja. Det er især med en flyver, der er smadret. Godt. Du har korn siddende i højderor. Eller et eller andet græs i hvert fald. Den tæller ned til crankshaft. Ja, crankshaft. Den er frem til. Ja, så har vi lavet knife edge spin. Ja, prøv det. Okay, og så bare få noget fart på den her. Ja, den taler ned til det kan du godt høre. Ja, okay, nu skal I sætte den ned til her. Jeg er klar. Så kom med den. Hvad kan du? Vis hvad den kan. Vis hvad alle de her 1000 timer simulatoren har gjort. Ja. Har du bare da fortsat den? Den vil ikke. Og så flat spin den. Så skal en runde mere. Ja, du kan tage to runder mere. Shit, det var det, jeg gik ud, og det var mit første flatspin nærmest. Ja, og det var det faktisk. Var det? Ja, det lidt hedder med. Jeg gik ud på 10 meter eller sådan noget. Ja, kom. Snit. Ja, du manglede lige 20 centimeter. Men der var den her lige over. Jeg kan ikke have hånden. Okay, se, den kan du. Okay, det var sjovt. Okay, det var nok helt lavet, når vi begyndte på det der uden drømmen. Det er svært med at flyve. Hvor vil du have den? Ja, jeg er ikke inde i pilotfeltet endnu. Nej, det er ikke langt. Du er uden for pilotfeltet. Bag pilotfeltet. Men du var også næsten bag dit hus. Er det en landing ved? Nej, fordi det kan jeg simpelthen ikke se til den vej. Jeg prøver lige herovre. Jo, altså hvis han vil lande, ligesom han gjorde med demonstratoren, så kan jeg nå det. Jeg har så mange byer i mine ører, det er helt vildt. Ja, det går galt. Jeg har den i min øjne. Det er derfor, jeg lammer.
Propellen overlevede. Hvad sker? Prøv lige at se det her, ikke? Prøv her. Søg landingsstil. Det er bag sig. Det var bare... Hallo. Det var bare så flot. Ja.